Hej. Hej, älskling. Ej, hvor fint. Hej. Lille mand. Hej. Hvorfor ringer du? Du er så stærk. Hva? Nå, det var også svært, om nogen skyld. Det er jo det, jeg tror bare så kunstigt. Der var noget ballade uden lejlighed. Så var det sgu, jeg havde anholdt for nogle år siden i København. Tristan. Rigtig dum svin. Og så viser det sig, at han har fået en lille dreng. Og den her unge ligger i sit eget lort og pis. Iskold. Så ved jeg ikke så. Så fik jeg bare lyst til at ringe til jer. Thank you.